Hvad så gutter? I dag der laver crossbar challenge. Hvad så gutter? I dag der skal vi lave crossbar challenge. Han er ramt dejligt. Ramt du. Kom se det. Det tror jeg. Sådan F2-agtig sådan en. Kom så Kæv. Hey Bill, do you wanna see me put it in the top corner? Oh yeah, wonder. Nej Kæv, nej. Ja. Det tæller ikke, det tæller ikke. Hvad så drenge? I dag laver crossbar challenge. Vi er os tre her. Den første der rammer vinder. Og så er der en straf mellem de to taber. Den sidste der rammer skal få tyrrev af de to vinder. Lugter af lynge. Det var helvede har lugter af lynge. Hvad på 11-mandsmålet, der sagde du, at du ville ramme du var klar til. Ja. Den er helt let, den her Kæv. Den er alt for let. Jeg har Lyborg. Special. Det var faktisk et okay skud. Du må ikke grine af det. I kan bare ramme nu. Du rammer ikke du, så. Du har ramt én gang. De ved på, at jeg rammer nu. Nej, ikke. Det kan du købe. Det er det både. First time on you. Jeg tager lige et skud her. Nu kommer jeg overlægger lige. Lukker. No look crossbar. Godt. Sidste gang. Okay. Frede han har 3 skud, eftersom han vandt og køber så en æggelist. Det er godt. Jeg synes, det sætter i hovedet. Jeg kan ikke det der. Jeg kan ikke se det. Det var nogle flotte skud. Den her bold, det kan jo. Jeg tror bare, jeg går på den her. Ja, det er det, men den her, den skal man bare holde nede på jorden. Det er ikke skæve noget med. Kom på, A little bit faster, Kæv. klar. Oj!
med en lykkelig chance for. Jeg tager lige en plads nu. Så går vi altså over på det der udenlandske festival. Hvad med dagsituation? Hvad? Altså, jeg går over på nogle vilde redninger. Fuck om der er kasse. Jeg går over på nogle vilde redninger. Det sagde du også, at vi var hernede og gjorde en fucking stryk op. Ja, ven. Kom her. Kan du se, hvad du? Ja. Jeg lavede heavy briefing. Kom i posten. Vi er bouncing.